Hey, det er Peter fra 2Games One Account. Og ja, jeg er tilbage. Jeg har været på sommerhus, så jeg ikke kunne lave nogle videoer. Men det er ikke det, vi skal tale om. Vi skal tale om giveaway-vinderne. Og dem vil jeg råbe op. Ja, råbe op! Lige frem. Så den første er... Gødslåsla! Jeg ved ikke lige, hvordan man siger det. Jeg prøvede. Og så bliver det... Gamers in the Club for the win. Og Mr. Dex Gaming. Håber det er sådan, man siger dit navn. Og den sidste er... Kinky! What? What? Jeg kan ikke engang sige hans navn. Kinky, Kinty, Twinky. Kinky, Kinty, Twinky. Tror du, det er sådan, man siger det? Så vinderne var... Ghouls, Gamers in the Club, Mr. Dex Gaming og Kinty, Twinky. Tror du, det er sådan, man siger det? Men det I skal gøre, jer som vandt... I skal skrive jeres e-mail ned i comment. Altså det e-mail, som I bruger til jeres Steam. Og så kan jeg sende spillet til jer på den måde. Men hvis I allerede har mig på Steam, så bare skriv til mig, at jeg vandt giveawayen. Men tak for det her. Tak fordi I var med til den, og I subbede og det der. Ja, jeg er ligeglad. Og I disliked. Ja, liked mener jeg. Men så vil jeg sige tak. Og husk at være med til den næste. Jeg ved lige, hvornår den kommer. Men vi har planlagt en. Så vi ses.